Portal closed. Yeah. 30 seconds left. What? One enemy remaining. Hvordan blev den væk? Ja, han tog det ved jeg virkelig heller ikke. Hvem? Men han var der jo ikke. Chamber. Jamen han var der jo ikke. Jeg har åbenbart stået tæt nok på den til, at den har registreret det. What the fuck? Det har jeg virkelig aldrig set før. Det var fuck.